Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder her og strikker, og det gør jeg jo rigtig meget. Jeg laver masser af modeller til butikken og til jeg selv har på. Jeg kan ikke lade være. Og det er vigtigt for mig at have noget ordentligt værktøj at strikke på. Så jeg vil lige gennemgå Stoffersys strikkepinde sortiment for jer. Og vi har et bredt sortiment af forskellige pinde. Og det med at have strikkepinde, det er simpelthen lige forskelligt fra den ene til den anden, hvad man synes om er bedst at strikke på. Der er ikke nogen facitliste, der er lidt retningslinjer, men hvad den ene synes er fedt, synes den anden måske overhovedet ikke fungerer. Så at jeg siger, at jeg er vild med dem her, det er ikke sikkert, at du synes det er det samme. Det kommer simpelthen an på en prøve. Men nu gennemgår jeg det sortiment, vi har sat sammen. Og hvis du bliver ved med at være med til det sidste, så får du også en rigtig god mulighed for at se, hvordan du kan holde styr på dine strikkepinde. Vi starter her. Vi er meget glade for Knit Pro. Knit Pro er et indisk firma, og de producerer mange forskellige typer strikkepinde. Dem vi især er glade for, er dem jeg sidder med her, som jo er lakeret birketræ. Det er den blødeste, glatte fornemmelse, man har. Super fine overgange her på pinden. Det her, jeg sidder med, er en 2,5, og der er bare ingenting, der fisker her. De er lavet i det her flotte flerfarvede træ, og det er sådan set bare for et syns skyld. Men birketræet er lakeret, og det giver en fuldstændig glat fornemmelse for maskerne hen over pindene. En, jeg kørte i tog med en gang, sagde, hvad er det for nogle pinde? Det var en mand, der sad over for mig. De snakker ikke, så nogen skal min kone have. Og det er rigtigt. Her kan man altså ikke høre, når man strikker på Knit Pros lakerede birketræspinde. Men de findes i forskellige størrelser. De typiske runde pinde, de findes i 40, 60 og 80. Og så starter de fra 2,5 mm. Den fine her, men ikke mindre, for det bliver simpelthen for sart i træ. De vil for nemt knække, hvis de laves tyndere. Og så går de helt op til 10, også i 40, 60 og 80. Og husk på, når man har en 40 pind, så er det en kortere pind, end når man har en 80 pind. Det er de faste runde pinde. Så er der det dejlige system med at kan samle sin egne pinde. Så der har vi separate pinde med gevind på og løse liner, vi skruer fast. De udskiftbare pinde har vi fra størrelse 3 mm. Det er den mindste størrelse. Det går ikke med tyndere, for så vil gevindet blive tykkere end pinden. Og så vil man skulle op over en bakke, når man strikker, og det ved I alle sammen, den går ikke. Så den tyndeste pind er 3. Og i vores sortiment i Stoffersy har vi også 3¼ og 3¾. Eller sagt på en anden måde, 3,25. Og 3,75 findes også i vores system i både udskiftbare pinde og runde pinde. De går op til nummer 12, og de har den længde, der passer til liner fra 50 og op til 150. Vi kan altså ikke sætte en 40 cm line på denne her pindelængde, så kan pindene ikke nå sammen. Og jeg vil også sige, at 50'eren skal man lige drikke lidt fin engelsk te, kun lige med nød og næppe, de kan nå sammen spidserne. Og mest velegnet til de tyndere pinde. Linerne her er jo en meget føjelig line. Og når man køber en line, ligger der også stopper i sættet. For eksempel har jeg her brugt en line lige til at holde maskerne. Maskerne skal lige hvile, indtil jeg skal strikke videre. Og der har jeg en line her med de her stopper skruet på, som jeg simpelthen bare bruger som maskeholder. Så flere gode funktioner i linerne eller wirene. Så har vi også strømpepinde. Og strømpepinde findes i kort 15 cm. Dog ikke så mange størrelser, fra 2,5 til 4,5. Og det er jo børnestrømper, det er vanter og altså små omgange med få masker på. Så har vi den klassiske strømpepindelængde 20 cm. Og den går fra 2,5 op til 8. Og i de små tykkelser, altså fra 2,5 op til 3,
der ligger der en ekstra pind med i strømpepinde. Der ligger der simpelthen 6 pinde i, og det er fordi, at de selvfølgelig er sarte. Sætter man sig på en i sofaen, jamen så knækker sådan en tynd pind nemt. Og derfor ligger der en ekstra med fra starten. Samme materiale, lakeret birketræ. Og husk nu, hvis du følger med til de sidste, så får du lige et godt bud på, hvordan du kan overskue dine strikkepinde. Er man stadigvæk til de gode gammeldags jumperpinde, så er de her i bambus og findes i en lang række størrelser. De er 33 cm lange. Så findes der også en tunesisk hækkelnål eller bare en hækkelnål. Det er en nål, der kan skrues på vejeren, så er utrolig god til tunesisk hækling, fordi man får en lang pind og kan have mange masker på. Derudover er de jo i lakeret birketræ også, så de er bløde og rare at arbejde med. Findes i mange størrelser og kan kombineres med vejeren. Så er der også muligheden for ædelstålspinde, som vi har her. Det er Lana Grossas ædelstålspinde, sådan en mat sølvpind. Og den er selvfølgelig mega stærk. Så er man typen, der nemt knækker tynde pinde i træ, jamen så hopper man altså over på ædelstål, for de er virkelig hårdføre. Det er et lækkert, glat stål, og det er en wire, som har et fint stål-look her. Denne her pind er meget spids. De er ikke så, man stikker sig på dem, men de er rigtig god spids her. Det havde jeg glæde af, da jeg var i gang med denne her trøje, som er et mix af noget hør og silke. Og et meget, sådan, der er ikke meget elasticitet i sådan en garn. Og der synes jeg virkelig, det er rart, at jeg har en pind med en super fin spids. Og så igen den der meget glatte overflade. Det er jo perfekt til det her garn. Det var ædelstålspindene. Så kører vi også Addis stålpinde. Nikkelfri stålpinde. Og vi har dem i de klassiske størrelser. 80, 60 og 40. Og de starter ned i ultratynde tykkelser. Så har man brug for en pind helt ned til halvanden, så altså er de stålpinde med helt ned i de meget fine størrelser. Og ellers et sortiment, der dækker op til, jeg tror det er nummer 12 som den største, og i 40, 60 og 80. Så har vi også en ergonomisk strikkepind. Det er en trekantet pind, og den har en speciel bulkspids. Det er Prym, der laver de her trekantede pinde, og med bulkspids. En smidig, blød wire. Og ergonomisk, det er simpelthen fordi den måde, en trekantet pind ligger inde i fingrene, det giver sådan et andet greb. Bulkspidsen er jeg især glad for, hvis jeg strikker i noget garn, som har det med at måske at kan dele sig lidt. Det her garn er sådan noget meget tynd spundet, og der gør bulkspidsen, at jeg får fat i hele tråden, og jeg får ikke stukket, den er ikke så spids her, at den ikke rammer ind midt i garnet, og så render masken ikke baglæns, fordi der er den lille forhøjning ude på spidsen. Så dem bruger jeg, når jeg strikker i løsbundet garn, eller især når jeg strikker med dobbeltgarn, altså med to tråde, som jo er i mange projekter nu, så er jeg sikker på, at jeg fanger begge tråde med den her bultspids. De findes i 60 og i 80 og i mange tykkelser, og findes også som strømpepinde. Så med det her brede sortiment af strikkepinde, så synes jeg, vi dækker de fleste udfordringer. Skal du have en ekstra lang line, jamen så kan du samle dine liner med et samleled, og så kan du simpelthen få den flere kilometer lang, hvis behovet er der. Eller skal du bruge størrelse 6,5, jamen det er også måske en atypisk størrelse, så har vi også den som udskiftbare pinde. Vi prøver at sammensætte et sortiment, som dækker så mange som muligt. Så selvom den ene er vild med det ene, og den anden er vild med det andet, så prøver vi på at dække alle jeres gode behov. Og så til et lille fif til, hvordan I skal holde styr på, hvad I har. Vi står tit med kunden her i butikken, og hun siger, åh, gå ved, om jeg nu har 4,5 i 80, eller har naboen lånt den, eller hvad der nu sket med den. Så har vi simpelthen lavet sådan et lille ark, hvor man kan krydse af,
hvilke pinde man har, om det er i træ, eller det er ergonomisk, eller det er i plastik. Alle typer strømpepinde og runde pinde, det hele er nævnt her. Så kunne du tænke dig at få fat i sådan en oversigt, så du kan holde styr på, hvad for nogle pinde du har, så skriver du en mail til info@stofforsy.dk, og så mailer vi dig en oversigt over strikkepinde. Du kan selvfølgelig også få den ind i vores butik i Stof & Sy i Skanderborg. Så rigtig god fornøjelse med strikketøjet, og husk, du finder mange flere inspirerende videoer på vores YouTube Stof & Sy.